Foran mig her ligger nemlig et Rolex 22. I'ma get the jerky tomorrow. I get a yacht master, you get a yacht master. I treat you like you a model. Hey lords og ladies, Rolex-tosser og uentusiaster. Velkommen til den her nye video, som i dag skal handle om mit nye Rolex. Som ikke er nyt, men fra 2004, men I må ikke sige det til nogen. De lidt ældre Rolex-tosser eller subscribers på den her kanal kan muligvis huske for cirka et år siden, da jeg lavede en unboxing af et 116 610 LN. Det tog I simpelthen så godt imod, og det vil jeg gerne takke jer endnu en gang for, så tusind tak for det. Og jeg håber, at den her video kan leve op til standarderne. Nå, men det var ikke det, vi skulle tale om. Det, vi skulle tale om, det er nemlig det, der ligger på bordet foran mig her. Det er et platin Rolex, eller Platinum Rolex. Jeg siger det på engelsk, fordi det lyder lidt federe, og så er det min vlog, så jeg gør lidt, hvad jeg har lyst til. Dog er det så nok også det billigste Platinum Rolex, man kommer i nærheden af, hvis man for eksempel kigger på de rigtige platin Rolex. Det her oppe i hjørnet, ved I, hvad det koster? Nej? Så lad mig fortælle jer det. Det koster lige knap 500.000. Det andet heroppe, ved I, hvad det koster? Heller ikke. Det gør jeg heller ikke, fordi Rolex har ikke priser på deres hjemmeside. Men du skal nok også regne med at skulle op omkring og smide 500.000, hvis du skal have det fra nyt. Det har jeg sgu ikke rigtig råd til. I hvert fald ikke endnu. Someday maybe. Nok om det. Det var ikke det, vi skulle tale om. Foran mig her ligger nemlig et Rolex 16 622. Wow. Jeg tror lige, jeg lispede lidt der. Det beklager jeg, hvis jeg gjorde. Det bringer mig også videre til titlen på den her video, som jo er mit nye Rolex. Og det bliver altså det her Rolex, som skal erstatte Submarineren 116 610 LN. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I synes, at det er go eller et no-go. Men nu vil jeg ikke snakke mere om alt muligt andet, skabe mere forvirring. Jeg synes bare, at vi skal kigge på Rolex Yachtmasteren her. Æsken her har nogle fine guldkanter på, som gør, at det ser lidt mere eksklusivt ud sammen med den fine guldkrone her. Udover det, så er det grønt læder, som man kender fra mange af Rolex's andre urbokse. Og nede i kassen her gemmer den sig. Inde i urkassen her er der noget træ og noget samt den lille pude, som uret sidder på. Hvis vi prøver at tage den af her en gang, så kan I se uret her. Yachtmasteren her blev lanceret første gang i 99. Her var jeg kun et år gammel og nok lidt for ung til at rocke et Rolex. Men jeg har faktisk ladet mig fortælle, at hypen omkring stål-platinuret her, den svarede til den hype, der er omkring de helt populære stålmodeller i dag. Jeg skal lige prøve at fokusere det her. Og det er altså Daytonaen, Skydwelleren, altså stålmodellerne og så videre. Uret her gik faktisk for langt over listeprisen også i resale. Som sagt, så er det dog ikke noget, jeg kan bekræfte, eftersom jeg kun var et år gammel der. Men hvis der er nogen af jer Rolex-tosser med lidt flere år på banen, som kan rette eller verificere det, jeg siger, så må jeg meget gerne gøre det. Det er selvfølgelig kun watch only, jeg har her, men der er også nogle papirer til uret, som ligger gemt hernede under den her. Og hvis vi prøver at løfte den her, så kan I se, at nede i den, der ligger først og fremmest et certifikat her, som kan foldes ud, og så står der en masse spændende ting på det. Den lægger vi lidt til siden. Udover den, så ligger der nogle andre papirer. Og så ligger der desuden hernede en kvittering, som er den nyligste kvittering på uret fra en urforhandler her fra maj 2017. På kvitteringen ses desuden urets referencenummer og modelbetegnelsen. I maj 2017 blev den solgt med et års garanti, så den er altså lige udløbet for et par måneder siden. Men den lægger vi væk igen og kigger på den sidste ting, der er nede i æsken her. Bortset selvfølgelig fra et ekstra led. Det vender jeg tilbage til senere på selve uret. Det vi har her, det er endnu en booklet, som jeg snakkede meget om også i min sidste video, som er foreslået lige her. Den kan I se bagefter, ellers så er der et link nede i beskrivelsen. Men her er en lille booklet til Rolex Yachtmaster, som I kan se her. Inde i den, der er der blandt andet Kulpen-modellen, som kom ud 28 år, mener jeg det var, efter Submarineren, som er lillebroren til uret derovre. Den kom ud allerede i 1900, og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men jeg mener, at det var 1991. Der er lidt flere informationer, og uret, som jeg snakker om i videoen her, er desuden med i brochuren naturligvis, eftersom det var det, der fulgte med. Og så er der nogle andre informationer, som ikke er vildt interessante. Hvis vi lige tager fat i uret her, nu nævnte jeg lige før, at Submarineren, det var lillebroren til den her. De kører faktisk på samme urværk, som der er i lillebroren Submarineren. Altså uret her, det lille af dem ved siden af det store.
som er et klip fra min sidste Rolex-video, så jeg synes, at I skal gå ind og se den, hvis I ikke har set den endnu. De er dog stadigvæk ikke helt ens, selvom at de har ens urværk, da for eksempel Submarineren er vandtæt ned til 300 meter, kontra Yachtmasteren her, som er til 100 meter. Markørerne på uret her har desuden også en lidt større størrelse end dem på Submarineren. Det betyder også, at den lume, som I kommer til at se senere, desuden også er lidt skarpere end den på Submarineren. I kan også lige få et billede her. Det her lidt ældre Submariner, det har desuden en gangreserve på lige omkring 50 timer. Det betyder også, at når du har flere uger i samlingen, jamen så behøver du nødvendigvis ikke at skulle trække uret op hver gang, eller have en automatisk optrækker til uret. Det gør selvfølgelig også, at du kan bære andre uger, mens du har det her liggende. Og det er altså uden, at det mister alt for meget tid, og det er helt klart også et plus for mig, at man ikke skal stå og trække uret op hele tiden. Yachtmasteren her er selvfølgelig ikke i produktion mere. Der er kommet nogle nye, opgraderede modeller. Det er derfor også lidt svært at sætte en pris på uret, da det kun kan købes second hand. Det varierer meget prismæssigt. Personligt synes jeg dog, at uret er en god investering. Jeg synes, det er rigtig flot. Det har en tovejs roterende krans. Kan altså både dreje til højre eller venstre. Modsat igen lillebroren, som kun drejer den ene vej, som er den her dykkerfunktion, der man helst ikke skulle miste ild lige pludselig, hvis man rammer en sten. Den dobbelt roterende krans her, den er solid platin, og der er altså ikke noget indlæg i den, som nok er det mange lægger mærke til. Det synes jeg giver et rigtig flot råt look. Det er bare ren platin, og det er det lige så vel i skiven her. Skiven den er også af platin, som jeg også synes er rigtig lækkert. Det ser specielt fantastisk ud, når man har uret i det rigtige lys. Hvis man har det under specielt LED-spots, i solen, eller bare hvis der kommer meget lys ind i stuen. She's praying to a God and won't talk back. Her faith is dying, the tears are sign she's going off track. Praying to a God and won't talk back, won't talk back. Down on the knees here, praying to a God and won't talk back. Hey. I won't believe that the devil had a dress on, so she's out of the town tonight. She got her best on. Men det er heller ikke de eneste steder. Uret det har et rigtig flot skær i mørke også, fordi det har en fantastisk flot lume. Så selv når du står i et mørkt rum, jamen, så lyser uret simpelthen så flot op. Lumen her er virkelig også en af de ting, jeg er blevet forelsket i på det her ur. Jeg synes, det giver sådan en dejlig kontrast til sådan den hvide, lyse tone, der er gennem hele uret. Selve kassen sidder rigtig dejligt på håndledet. Den er dejligt afrundet og passer perfekt på mit håndled. Der er en lidt mere feminin udgave af uret også, som er 37 mm. Uret her, det er 40 mm. Det er nok det, jeg betegner som herremodellen, selvom at kvindehåndledet nok også naturligvis sagtens kunne rocke uret her. Det er selvfølgelig smag og behag. Efter urkassen her, der har vi selvfølgelig Oysterlænken her, som har børstestål ude i siden og blank poleret midterled, som også giver et lidt mere lækkert luksuslook. Og jeg synes, at det ser rigtig godt ud. Og det fortsætter ned på låsen her, som er lidt mindre. Nu har den jo som sagt ikke glide lock funktion mere, som jeg ellers talte meget godt for i den sidste video. Det er også en af grundene til, at jeg ikke ved, om det er et godt udbytte til 116/610'eren. Men jeg synes også, at det er vigtigt, at man prøver noget nyt en gang imellem, ellers så kan det godt blive lidt kedeligt det hele. En anden ting, jeg er rigtig glad for, og det har jeg været på alle mine 3 Rolex, det er lupen her, som gør det så utrolig nemt at kigge på datoen, da den bliver dejligt forstørret. Det synes jeg bare hører Rolex til. Det er igen smag og behag. Der er mange, der foretrækker f.eks. Submarineren uden dato. Jeg synes personligt, der skal være dato på. Yachtmasteren her, det er lidt en luksusudgave af Submarineren, vil jeg kalde den, som jo er Toolwatch. Det synes jeg ikke rigtig Yachtmasteren her er. Og også på grund af de blanke midterled, så synes jeg lidt, at det bliver en lidt luksusudgave af lillebroren 16610. Altså den gamle Sub. Jeg har ikke så meget mere at sige til uret, da jeg ikke har haft det i særlig lang tid, så jeg har ikke nået at etablere et særligt tæt forhold med uret endnu. Til gengæld så håber jeg, at videoen har været god, og at I har kunne bruge den til noget. Måske at I er blevet inspireret, det er i hvert fald det. Jeg synes, det er rigtig godt ved de her de her urvideoer, generelt salonvideoer her, unboxings og så videre.
at man kan blive inspireret til at finde ud af, er det her ur noget for mig, eller hvad skal jeg købe, hvad skal jeg ikke købe. Jeg kan klart anbefale det indtil videre med det førstehåndsindtryk, jeg har på uret. Så synes jeg, det er et rigtig lækkert ur. Jeg ved ikke, om I er enige. Det må I gerne fortælle mig nede i kommentaren, hvis I har lyst. Men igen, så synes jeg bare, at jeg vil lade den ligge her, så videoen heller ikke bliver for lang. Hvis I står med flere spørgsmål til uret her, så vil jeg rigtig gerne svare på dem, når jeg har lært uret lidt bedre at kende. Så stil gerne nogle spørgsmål nede i kommentaren, hvis jeg har nogen. Brug 2 sekunder på at like videoen, hvis I synes, at den er worth it. Og hvis I gerne vil se mere til mig, så følg min kanal. Ha' en rigtig god dag. Tusind tak, fordi I så med. Pas godt på jer selv. Vi ses.